Berøring er en vigtig del af dit barns udvikling. Hver gang du rører dit barn, skaber du en vigtig kontakt. Det nyfødte barn ligger naturligt med bøjede arme og ben. Du skal derfor være forsigtig, når du retter armene og benene ud og laver bevægelserne. Al bevægelse, der krydser barnets midtlinje, er vigtig og afgørende for hjernens udvikling. Med denne øvelse giver vi dig inspiration til nogle krydsbevægelser, du kan lave sammen med dit barn lige fra fødslen. Læg mærke til, om der er symmetri i barnets krop, om hovedet drejer til begge sider, og om begge arme og ben er aktive. God fornøjelse. Har barnet liggende foran dig på ryggen på en madras. Og så starter du med at tage fat i begge hænder. Lige så stille. Tag dem ud til siden og ind igen. Ligesom hvis barnet skulle klappe. Så kan du tage fat i venstre hånd og højre ben og føre dem sammen lige så stille. Så barnet mærker sin fod med sin hånd og samtidig krydser sin midtlinje. Og det gør I selvfølgelig også med højre hånd og venstre fod. Du kan også tage fat i benene, og I kan lave cyklebevægelser. Og man kan føre fødderne sammen. De her øvelser kan du lave helt fra barnet er nyfødt. Men det er vigtigt, at du mærker efter, hvordan dit barn reagerer, sådan så du laver bevægelserne stille og roligt. I starten vil barnet være meget præget af det bøjemønster, det har ligget inde i maven, og derfor er det svært at strække arme og ben ud. Så det er rigtig vigtigt, at du gør det stille og roligt og følger barnets tempo. Lav de her øvelser hver dag, gerne når du pusler dit barn, så det har tøj og ble af og har større bevægelsesfrihed. Der er lavet nogle undersøgelser, som viser, at alle børn, uanset hvor i verden de er født, foretrækker, at man synger for dem, frem for at man taler til dem. Så du kan sagtens synge for dit barn, samtidig med at I laver de her bevægelser. Og du kan for eksempel synge om, hvad det er, I gør med arme og ben, så du begynder at skabe lidt kropsbevidsthed hos dit barn også.